Vi er taget til Lønstrup for at høre den tidligere fisker og fiskeskipper Knud Jermitslev fortælle om hans oplevelser med at fange tunfisk i 1950'erne. Jamen, vi er samlet her hos Knud, og der er Svend Jermitslev, som er nevø til Knud. Og så er der Knud Jermitslev, og så er der Jan Rasmussen. Og vi skal snakke om den sidste tunrejse. Og vi begynder simpelthen. Ja, her er vi i Skagen, og det er din første udenbys hyre. Er det korrekt? Nej, det er jeg kommet med. Det er ikke noget der. Jeg var i Skagen på daværende tidspunkt. Ja. Men jeg søger bare kifus, fordi jeg vidste, at det var lidt anderledes i forhold til at fange tunfisk. Det var jo nok, fordi det er brugt hajbakker i sin tid. Det gav lidt andre indfaldsvinkler til tunfisk. Ja. Men så har jeg selvfølgelig også hørt ved snakken. Jeg boede jo ombord i skibene i Skagen. Så har jeg selvfølgelig hørt snakken om Råbrand. Ja. Og der var så de tre brødre, Fusse og Kisse og Harry. Harry var den ældste, og han havde ikke partyskive. Det havde Fusse og Kisse sammen. Og hvad blev din rolle ombord? Hovmester. Ja, hvad laver en hovmester? Han laver mad og kaffe. Og det sjove var det, ved at jeg kom der ombord, at så skifter man også købmand. Hvor var du endte med at komme til at købe? Det kom man ned til købmand Fædre. Ja. I Østerbyen. Hvad købte du inden, da du kom her sammen? Ja, det var jo så, Rumbrand var jo lidt mærkelig, så det sagde, der skal du bare gå ned og stille provianten. Og så sagde jeg selvfølgelig til ham, jeg er vant til at selv gå til købmanden, eller til gardneren og til slagteren og køber det, der skal købes. Det er sådan en rejse. Og det havde jeg selvfølgelig selv lagt. Det var sådan, det var ikke gode ben, det var sådan en oksestræg. En oksestræg, der var god at have i isen. Og så det var den sidste, vi fik. Det var den, vi fik på vejen hjem altid. Eller så, men jeg var oppe og købe grøntsager og sådan noget. De var jo lidt mærkelige sådan. De var jo ikke så meget for at bruge penge. Jeg kan huske, at vi sejlede vestre den her rejse, vi skulle på her. Der fik vi på vejen vestre, fik vi suppe, blomkålsuppe. Og det, de småste, de kunne jeg godt lide med. De var jo unge, de kunne jeg godt lide med. Så. Men dagen efter, det var så til frokost, der fik vi så opvarmet. Så det jævnte jeg så med noget jævning, og så blev det til sådan lidt grøagtigt. Og de smås godt i, de var nu godt nok tilfreds med maden. Og der sejlede vi efter Nordvestrup. Og der gjorde vi to slev. Nu skal vi jo sådan lige tænke os lidt om, fordi at vi er jo ikke kommet hjem fra endnu. Nej. Jeg tror, den blev hvordan var det? Var der ikke noget med, at du skulle overnatte? Eller sov du i skibet? Jeg sov altid i skibet. Jeg havde nok samme tendenser som det her, og var lidt økonomisk og var lidt påpasselig. Så jeg skulle ikke betale noget for at bo ombord. Og så kunne jeg gøre, som jeg selv ville. Ja, jeg kan huske, der er en historie med, at du kom ud af skibet alligevel. Ud af skibet? Var det ikke noget med, at du kom hjem til familien? Det var dengang, jeg blev ansat. Der kom jeg ned om morgenen, mandag morgen, og
der lå de kølhallen, eller lå kølhallen nede ved, ved Svejerpillen, nede ved, der hvor der var hyttefadet, hvor der var rødspætter og sag. Der lå de til, på Svej derude, og så blev jeg sat op i, i masten, og, og smøre vandtøren. Vandtøren, det var selvfølgelig vejer, der var sat sådan nogle snor omkring, og det skulle jeg smøre, og med sådan, jeg kan ikke huske, hvad det blev. Så noget tjære, eller hvad? Noget ja, noget med. Sådan, det var noget bag eller noget. Ja. Jeg tænkte på, det var jo ikke særlig smart, hvis jeg skulle sove derude, og så skulle ro ude mig, og i natten smule på mørke, når jeg skulle i seng. Men så der gang, vi skulle gå hjem, så kom Kirse hen til mig og sagde, og det viste jo igen, hvor flink og god de var, eller de var sgu allerede. Så siger han til mig, at du går med Fusse hjem. Fusse var ikke gift på daværende tidspunkt. Du går med Fusse hjem til Færre og Mor. Jeg kan huske, nu han siger Færre og Mor. Det var. Og der kan du sove op i Fusse, og så kan du spise der også. Jeg sagde selvfølgelig tak og tog med Fusse hjem. Og der var så faren, der sad hen, og moren, der lavede mad. Og der boede jeg så til, vi var færdig med at kølehalle. Det var meget fint. Ja. Men så havde du handlet ind proviant? Ja, ja. Det havde jeg det til. Og du bestemte selv, hvad der skulle til? Ja, ja. Var det noget med, at de blev lidt overrasket over, hvad det egentlig var, du havde købt? Ja, det var... Hvad var det, de var vant til at leve af? Ja, det var sukker altså. Og ost. Sukker og ost? Ja, det var sådan det. Men jeg havde købt en stor spejepølse og sådan noget. Men der var der ikke noget i vejen med appetitten. Nej, det var godt. Og der var heller ikke noget med grøntsagerne på vejen vest og sådan noget. Men da vi så kom op på Nordvestruf, og der gjorde vi Tuslev, og jeg tror, vi skal lave videre i teksten med, fordi at... Det her, det var skibet i Skagen Havn. Ja. Og så har vi et kort. Ja, det er Nordvestruf, vi har der. Hvor der står Nordvestruf, selvfølgelig. Ja. Og der gjorde vi Tuslev. Og så stopper vi lige her, fordi at Harry, han var der selvfølgelig en æls, så det, han skulle jo nok så til hele familien med sild. Og der, hvis du ser, man ser tynden, der står lige, der står altså to der. Ja, det og dem venstre. Fik han saltet to tønder sild, den der, og så tog vi fisken i lasten og nåede op i Pavneren. Ja, men det var for, at han havde nogle sild til vinter? Ja, det var hele rumfamilien, der skulle have. Nå. Ja, det var generelt, rumbånd var sparsommelige. Ja. Og ordentligt. Ja. Og det er Kefus, vi sejler med? Ja, ja, det er Kefus. Ja, ja, ja. Og så, da vi var færdige med det, der anker vi. Og hvis man ser, så kan man se vejeren der, hele vejen ude der. Man kan ikke se bøjen, fordi der blev dårligt vejr der til aften, eller når det var. Det kan jeg jo ikke sådan lige huske nøjagtigt, var, men da vi stod op om morgenen, der stod, så det sådan ud som det der. Men det lange det kort, at der var en storm, da vi stod op om morgenen. Ja. Og jeg kan huske, prøv at se det næste billede, hvad er det ene? Ja, ja. Men man kan jo ikke sådan rigtig se, det stormer der, men det gjorde det. Det var ikke særlig smart at tage anker op på grund af dårlig vejr. Men
Jeg ved ikke, jeg kan huske, at Fusse var... Jeg tror, han var oppe og se på Ekolor, eller hvad han var, om han kunne se noget dengang. Men det var jo ikke noget avanceret Ekolor, der var. Men på daværende tidspunkt havde jeg jo en krog hen agter. Den havde jeg altid ude om natten. Der var aldrig tunfisk på den om natten. Det var, hvis der var noget, så var det hajer, eller en haj, der var der. Men man fik i hvert fald krogen ude, og fandt ud af, at der var, at vi lå i tunfisk. Ja. Videre. Og så er det da ganske klart, så begynder man at hælde tunfisk ind, og det gik sådan set godt nok. Og hvis man ser det, så har jeg det, står derovre. Ja, jeg tror, vi har et bedre billede. Nej, det, ja, jamen, det er ikke... Det, så har jeg det på vej, der står nu. Og der kan man se, at der er kisse ved at hælde ind på en eller anden. Det var sådan bagvendt og lægge for anker og fange tunfisk. Der lå man jo normalt med siden til. Men, og det var så lidt bøvle. Men... Det gik selvfølgelig godt nok. Og der til venstre, der kan vi se, der er en masse sild. Ej, det er nok mange sild, men silden, det var dem, man fodrede med. Hvordan fodrede man? Ja, det kommer videre, og det ser vi. Så efterhånden, der kan man se, at det blæser. Man kan også se, at Harry, han ryger sig lidt, og Fusse, han har sydvest på. Men det blæser stadigvæk. Og det var lidt bøvle, fordi hvis vi går videre i teksten, så det har jeg, der takler ind, eller skal til at takle ind, og Kisse er nok ved at rende rundt med kæden til at tage tun omkring halen på tunfisken. Den skubber man lige over hovedet, og så rykker til, og så tager han op i halen. Simpelthen med spillet? Med spillet, ja. Som han står med derovre, Harry. Fusse, der står derinde i. Og der står han er ved at hælde en tunfisk ind. Men problemet er, at man skal jo have togværket rundt om agterenden for at komme over på styr på siden. Ja. Det var sådan lidt bøvle. Men det var hvad, der sidder han med en kurv, hvor han samler tovværket sammen? Ja, tovværket i. Ja, det var for at ikke have det til at flyve over det hele, ja. Så havde man en kurv. Og lige her til højre, der har vi redningsbåden. Det er redningsbåden, det er jollen. Det er jollen. Ja. Og der er man sådan set, da vi er færdige den dag, skulle vi have anker op. Tunfisken lå jo over vejer og det hele. Man kunne jo ikke komme til at have anker op med spillet. Det var en fysisk umulighed. Men det havde de jo ikke noget problem med, fordi så kom Fusse op, og så tog man tårn omkring pullotten derop. Og, op foran. Ja, og så kørte Kisse frem, og så med skibet, kørte frem med skibet. Ja, ja. Så linen slækkede ud. Ja, så slækkede det ud, og så tog man slække hele tiden. Og fik selvfølgelig ankret det hele op. Jeg tror nok, jeg tænkte på, at det var nemmere at sætte en øks på, men det foreslog du ikke. Nej, jeg kan ikke huske med at foreslå, eller ikke foreslå, fordi jeg vidste godt, deres vejer var jo ikke alt for... De kørte langt med mig. De var lidt rusten. Sådan var det bare. Ja. Så fik I ankeret op? Ja, ja. Og så ordentligt vi jo så tunfisken. Og så har vi nok fået den her med underlige... kampstræk, eller hvad fanden det var, hvor jeg havde en del store snore på vejen, og så fik vi den der, vi var færdige med at tage tunfisken ned. Ja. Og så var der var tre tunfisk tilbage, jeg ikke fik renset, eller vi ikke fik renset,
Og det er dem, man renser nu. Hvis man ser, det er mig, der rykker i gælderen for at få uger. Det er så har jeg der ved at skære gælderen fri der. Gælderen skulle jo ud af, de skulle jo rense med, og så ved gælderfri. Ja, fordi de hurtigt ville gå i forholdelse. Nej, det vil ikke være det. Det havde ingen det. Værdi? Nej, det havde det ikke. Men jeg tror allerede dengang, at man skulle strubeskære. Men jeg skulle da ikke strubeskære når tunfisk. Det var nemmere at rense dem. Strubeskåret, hvad betød det? Ja, det betyder, at det er sådan finderen, der er op, der går ind i hovedet, i under. Det er strubeskæring. Så skærer den over, så falder sideren ud på tunfisk. Det gør også på torsk og alt muligt. Det er sådan, jeg synes, det var vanvittigt. Det var et af statens gode råd, at man skulle strubeskære af hver grund. Det gør jeg ikke, men det var meget upraktisk at få tunfisk ned i lasten, når de var strubeskåren. Ja, andre var meget nemmere, men det var svært at rense dem. Og det kan man jo også se, at det er fordi, det er dagen efter, så er de meget mere stive, end de var før. Ja. De var blevet fanget. Men hvad, det er kun gælderne, I tager ud, det er ikke indvoldene? Indvolde og alt tager man ud. Vi tager også blodet ud, der var i rygmarven. Okay. Alt blod, så nu kom ud. De var helt rene. Og hvis man ser, så kan man så se, at bøjen, ankerbøjen ligger der foran, og med vejer og det hele, som de har taget ind der før. Ja. Og det er så indmolden, hvor jeg smider ud af hver grund. Ud over kanten? Ja, ja. Der var mange, der fik, der var mange hovmester, der fik leveren og selv for. Men det gjorde man ikke her. Nej. Og der kan man så se de tre. Der er en, to, og så er der den der. Så ser man, nu skal vi komme til næste trin. Og der kommer tunfisken op og skal ned i lassen. Der er de selvfølgelig sukket lidt mere. For de tre kuverter kunne de ikke den før. Så de kommer ned i lasten på is? Ja. Og der står, man kan se, at jeg står nede på tunfisken. Ja. Så er dækket røde. Ja, jeg tror nok, det er røde nu. Det kan jeg ikke huske. Og så er det Knud, han er hovmester, og hovmesteren, det laver jo hen agter. Og det her sådan, det, jeg kan nok sige det, det var nogle fine gryder til at suppe i. Hvad havde du nede under? Havde du gaskomfuren? Eller gasplus? Der var gasplus. Ja. Det var lige nede af trappen. Ja. Den var lige. Og så var vi selvfølgelig. Jeg tror, det er hej, eller vi er kisse, der står der til venstre. Ja. Til synlæden. Ellers så er det aktionarie, og så opkøberen. Og det er Skagen Auktionshal. Ja. Det var den første rejse. Ja, det var den første. Så kommer anden rejse. Ja, så skal vi i gang med den anden tunrejse, og det er stadigvæk med Kæfus i 1953. Og nu er du stedet lidt i graderne. Ja, ja. Hvad hedder det nu? Så er jo tredje mand. Ja.
Så du skulle ikke sørge for mad nu? Nej, nej. Det klarede Harry. Ja, ja. Men her er en ny mand. Ja, der slev vi så ned på Vestrup. Ja. Og vejeren, der sidder deroppe, det er simpelthen, fordi der er træk? Det er træk, det er der, hvor skoven ser på. Ja. Du kan også se, at de kører til venstre og højre. Ja. Og så er Kisse, han er på toilettet. Ja, han er på spanden. Ja, ja, han er på spanden, ja. Det er ikke helt mærkeligt, han ville det. Han var jo ellers så meget perpasselig med alt muligt. Og så ser Herlf op i styrhusdøren, og så har jeg ved at skrælle kartofler. Og Knud, han fotograferer. Ja. Var det et nyt apparat, du havde købt? Et godt et, eller? Det ved jeg ikke, fordi at hvis vi tager mine billeder, altså, så startede det med et kasseapparat. Og det havde jeg før jeg kom ud og fisk. Og det havde jeg selvfølgelig med i skiven det første. Og så fik jeg sådan et udtræk bagefter. Ja. Sådan et kamera med udtræk. Ja, sådan, det var sådan et udtræk. Ja, hvor linsen kommer frem i. Ja, tiden. Ja. Og så tror jeg ikke, jeg havde... Det kan jeg selvfølgelig ikke huske, om jeg fik et andet apparat. Men... Så gik jeg så nok over til film. Ja, men det var da heldigt, at du havde det med, så det er ikke så tit. Jeg hører nu her... Jeg havde altid det med, for jeg boede ombord, og jeg havde jo en værelse, ja, ja. Så alle mine ting var... Men det er ikke så tit, man ser sådan nogle billeder der ombord? Nej, nej, nej. Det er der ikke, men det var også anderledes, som andre var. Ja. Jeg boede ombord. Vi tager lige... Vi prøver at gå fremad her. Ja. Og der har vi så det klare vand. Der er helt, helt, helt stille vejr. Og når han står der og står og firker, det er fordi, at der er en bide af. Det var jo tit, når der var sådan, de bed mere, når det var dårligt vejr. Men der har han en skovl og en kasse, og ude i vandet ligger der fisk. Ja, den har lige, han har nok lige sat skovlen, og så lige har smidt nogle ud. For at lokke? Ja, ja. Det tror jeg, der kommer flere andre billeder. Og der er han ved at hælde ind, og der ligger så en anden med siden til, med styre på side til, kan du se. Ja. Og der står han jo og hæler der. Ja, og så har han kurve foran ham med... Ja, det er det. Med linen. Ja, det er... Der står også der. Hvor lang var de liner? Ja, det var svært spørgsmål. Jeg tror, det er 120 farven. En rulle er. Ja. På. Det er jo ikke nemt at vide, om det er ruller, eller, fordi at, de var lidt sparsomlige, så de brugte jo hajkrogen, eller hajbakkeren, de har haft. Det var det, man brugte til linen også. Ja. Det var det samme tykkelse. Men jeg ved ikke, om det har lagt det for længe, eller hvad det her, men det sprang samtidig. Men det er gevinst. Ja, ja. Men det er jo ikke sikkert det samme der. Det kan være dagen efter. Ja. Men det er stadigvæk stille vand. Ja. Bare stille. Og så det haj, der kommer gående. Og det er Herlf, der står der. Og så, hvis man ser, så kan man se, at fisken svæver i luften, inden de falder i vandet. Han har lige smidt dem. Ja. Det var for mest altid Kisse, der stod og fodrede. Og der har man hunget dem udenfor, fordi det er jo ikke til at have kurven indenfor. Nej, der er ved at være lidt trængsel. Ja, ja. Og det er det år, så, hvor Herlf skulle lave sild, og den står der. Der. Ja. Og jeg tror, Harry står og hæler derhen.
hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, de står der. Det er også, der kommer. Ja, der står han jo hæler. Han er 10 nok til at putte i kogen. Ja, på det tidspunkt der, hvad, der er ikke modstand. Nej, der hælder man kun ind. Der er ikke en sprællende tun, den er død. Nej, det var derfor, jeg kom sådan ned, fordi der var jeg kom ned i Kiefus, det var, jeg havde selvfølgelig nok selv spekuleret lidt på, hvorfor jeg var derned, men det var jo, fordi de havde en anden indfaldsvinkel, at på, der var, jeg ved ikke, hvor mange år det var før, men det var jo ikke ret. Der havde man elektrisk, når de gik på krogen, så fik de strøm i sig. I håb om, at de døde? Ja, ja. Jeg synes også, du har fortalt, nogle af dem skød med en rifle. Ja, ja, det skød. Det, der måtte jeg jo nødt til at se til dem, at hvis de skal bruge den rifle der, så skal jeg ikke med længere. Det var jo ikke til at... Men det var ikke på Kiefus? Nej, det er ikke. Man havde ingen rifle, du ved. Jeg tror, at så store omkostninger, jeg tror ikke, de har tænkt, de ville have. Men de havde en naturlig adfærd til at fange tunfisk. Ja. Og man kan jo lige så tydeligt se, at Harald står der. Der er jo ingen problem i, at han står der og hælder en tunfisk ind. Men krogen er sat ud med mading på? Ja. Og der er en bøje. En lille bøje på, der, på den størrelse. Ja. Hvad er det? Hvor lang er krogen og linen så fra bøjen og ud til krogen? 10 meter? Ja, nu spørger du efter noget. Det kan jeg jo sådan lige huske. Men hvis man skal finde en undskyld for, at jeg ikke fanger så mange som min bror, den der, ja. Så kan det være, at... at krogen var måske lidt længere ned og lidt længere op, det kan man jo ikke vide noget om. Men det vil sige, at tunen bider på krogen, og så stikker den af? Ja, så løber den. Og når den så er færdig med at løbe, så ja, er den ved, og så trækker man ja, den af? Ja, det går man ud fra, den er. Ja. Det er noget, jeg synes. Og nu er den så kommet ind til siden, ja. Tunen, og ja. Så skal den op? Ja, og det kommer der. Der tager med den op. Og der er så kæden, som hænger, som ja, den hænger i spillet, den kommer rundt om halen. Ja, ja man... den kommer ned over hovedet på. Okay. Man tager jo også rykker man til, så får den op i halen. Ja. Der kan man se, nemmere at se, hvordan det er. Ja. Ja, det var ganske nemt. Vi har en problem med sådan det. Og det er så Herlf, der sidder der. Men hvis man så ser, så kan man godt se, at de der to tunfisk, der ligger der, at de er faktisk lige store, eller lige små. De er jo ikke så store. Det, og det, synes jeg, var en tal var mærkeligt, at, de kunne, at den flok, der man var i, at så kunne man, de jo have samme størrelse. Aha. Så de var jo lige gamle, højst sandsynligt. Det er ikke nemt at vide. Nej. Og det har... Hej, det var sådan en sjov fyr, fordi han havde sådan en sjov grin, smil. Han var... Han blev gift med fisk og kartoflers datter i Skagen. Ja. Og flyttet til Hanstrøm. Men her sidder de og har en pause. Ja, ja. Ja, ja. Og der får sigtebrød. Nu. Ja, og ja. Sigtebrød og... Ja, ja. Sukker og marmelade. Ja, ja. Og hvis man så ser, der kan man se skiven der. Jeg tror, at det er nogle af de hollændere, der ligger derhen. Sådan nogle stålskib? Ja. Og jeg får bags over dem der. At der var så mange... Og vi var ikke ret store. Hvor store var I? 35 tons eller sådan noget. Ja. Hvor store var de stålskibene? Det er vi ikke. Et par 100 tons eller 3. Det. Okay.
Og det billede er ikke så for mig, fordi vi fik aldrig øl. Den første gang, jeg drog en øl, bor i en fiskekutter på havet. Jeg ved ikke, hvor de kom fra. Det må jeg jo sige. Det er simpelthen en overraskelse. Ja, det er en meget stor overraskelse. Flere af Herluf Trolle, han blev gift med Harrys, eller Rumpons søster. Ja. Men her, der skal han i hvert fald vaskes. Ja, det er nok, fordi han skal hjem. Ja. Og det er så Harry, der er ved at gøre køkkenet klar til at komme hjem. Det gjorde man altid. Jeg synes også, der var et billede, hvor jeg gjorde... Ja, der var et billede før, hvor jeg vaskede gryderen op. Ja. Og det gjorde Harry så også. Det var hans arbejde lige pludselig. Ja. Men der kan man så se, der har man allerede lagt tingene på plads. Det gjorde man ikke på den første rejse. Der har man jo ikke mulighed for. Og gulvtæpperne hænger til tørre, eller hvad? Ja, det er tæppet ned til forstuen. Og så lander man tunfisk der en gang til. Der er ikke så mange der. Det er også Skagen? Ja. Og der er det der øl, og det er så... jeg har ikke bare... Men det er jo så Knud, der har tøj op til tørring, hvis man ser. Ja, sengetøjet. Ja, ja. Det er jo altid fugtigt. Og det er så Willy Nielsen, jeg var kammerat med på derværende tidspunkt. Han begyndte at købe fisk op. Sut, må det jo være. Men og laver sådan set også lidt en samlingsstral. Så laver han rejer ned i Aalbæk, ja. Der laver han fabrik ned. Og der har vi så Willy og Herluf. Og der står Harry sammen med Kis kone Kylle og Herlufs kone og deres barn. Så er de simpelthen i havn? Ja, ja. I Skagen? Ja, ja. Og det er så Harry, der står der. Det er nok før han blev gift med fisker og kartofler. Og det er ham, der står der. Det er Lange Svends bror. Det er jo ham, der kom med til Hirses, der gang vi flyttede derop. Han var med. Men de er vasket og har rent tøj på? Ja, jamen, vi blev da vasket, vi var da ikke måde, fordi man bor i en kutter. Det har man da ikke sådan set. Nu har vi haft de to rejser. Så er der snakken om, hvor finder man tunen henne? Hvor er den henne? Ja, det kunne man jo finde ved at... Jeg tror, når han stimer ham der, han slæber ikke. Er det et hollandsk stålskib? Ja, eller tysk, eller... Det kan jo også være. Men der er mange måger omkring. Ja, ja. Han er nok lige lidt op på et eller andet vis. Og så stimer han stedet, det vi ikke. Der slæber han der. Og jeg kan jo ikke lige huske at se, hvem er det er deroppe. Altså, men smed jo... Det mærkelige ved de skibe, de har travlgrej i begge sider. Hvis der er travl var et stykke, de er nok ved at lette op, hvis jeg skal se nøje på. De har en bum ude. Er der ikke en bum ude der? Ja, men det er ikke noget med generelt. Det er ikke, hvad det er. Men det var nogle gange i sådan efter sådan nogle skibe, som... lavede nogle store træk, at de kunne lokke tunen. Ja, jamen, det gjorde de bare ved de slæbte. Så kom man køre op på siden, og så begyndte at smide sild ud. Så kom de op på siden af skibet. Aha. Og det kunne man gøre, men når de ikke bed normalt, så kunne man nok finde sådan et skiv, og så
Men det, så var det bedst, når de havde vejeren ud til Bagborg. Så havde de vejeren ud til Bagborg. Så kunne man over på Styrbo og få sild. Ja, så kunne man nemlig sejle op på siden af og smide sild ud. Og det var indtil, det gjorde vi, men det er jo en, man fanger. Det er jo ikke det samme som man... Og det er ikke en flok? Nej, det ved jeg ikke, hvem det er flok, men du var der kun en, der kom op. Og så kan jeg så huske, at Fusse han sagde at smide silden ud, sådan var, og Kisse han styrer. Og så havde jeg krogen og tjesen, eller vejeren, det var, og lignen. Så kunne jeg smide den ud, der hvor tunfisken tog den Fusse havde smidt ud. Ja. Men så var det her, økonomien kom jo op igen, fordi så var der en, der rent ind i vejeren, i travlgrejeren der. Og så forsvandt tunfisken og krogen og lignen. Så var ligesom... Alle pengene, de forsvandt ud af hånden på ham, så det holdt vi op med. Men, nu skal vi snakke lidt om Rosa Henriette. Ja, det er rigtigt. Det er helt glemt. Som du byggede sammen med din bror. Ja. Knud og Fække. Ja. Der blev bygget i Skagen i 55-56. Ja. På Carstens skibsværft. Ja. Og I har det i lige fælde. Ja, ja. Og der begynder de at se spandre. Det er så på det gamle Carstensens værft, at man bygger den. Og så begynder man jo at skal til at flytte. Og så det går lovlig lang tid, synes jeg i hvert fald. Med at få den bygget og få den lukket og sådan noget. Og det var jo nok fordi, at de skulle flytte og forskellige ting. Men den kom til at stå så lang tid som der. Fordi de var ved at flytte? Ja, de flyttede på den anden. De flyttede optrækket. Ja. Det var ved siden af... Nu tror jeg, at vi skal lige vente lidt på at skrue tilbage igen. På så et, der var vi kommet... der var jeg selvfølgelig kommet ned til købmanden Fædre i stedet for Schultz. Og det var måske ikke så mærkeligt, at man skiben havde forskellige købmænd. Fordi det hang, pengemæssigt hang det jo nok sammen, at hvis man, det var jo ikke sikkert, at fiskeren havde så mange penge, så måtte han jo nok til købmanden. Men det var jo det, at lige pludselig så kommer Niels Stein til mig og siger, om jeg ikke har 15.000 kroner, for det kniv lidt med hans penge. Så det må jeg løbe til. Og så var jeg ude i Jelstrup Lyngby Sparekasse. Det er den, der lå herude i sin tid. I Hundeløv. Ja. Og det var en tal mærke, for det var en Arelsen. Og Arelsen var nu af min familie. Så jeg dappede derude. Jeg havde lige stulet husk, jeg fik frikoldstrup ude ved dem. Og så sagde han til mig, at jeg skulle komme med 4... Der var 3 kapsonister, og så var det jo den vej af Fædre, og så var Fædre jo kapsonere, og så var den vej af Mor, og så var på vej af min tilkommende svoger. Så kapsonerede vi for de 15.000, og så fik den strengt dem. Nå, din tilkommende svoger blev også blandet ind i det. Ja, for han kom med. Nå, okay. Og det med, at købmanden skulle kautionere, det turde han godt?
Ja, købmanden, ja. Det tror jeg, han har gjort før, og sådan, det havde de nok, hvorfor han købmanden og skiven sammen, fordi at hvis vi tager Fække, din bror, ja, han blev ved med at få varen ned ved fædre til han døde, så ja. Det var da en god forretning for købmanden. Forhåbentlig da. Ja. Man kan også sige, at købmanden fulgte jo også hele tiden med i, hvor folks situation var, så han var måske den bedste til at have en fornemmelse af, hvor det bare hen. Ja, ja. Det samme om at komme til Esbjerg, der var fisk for Esbjerg, det var jo også det samme om med købmanden. Jeg fik et julekort for købmanden for Esbjerg. Ja. Ja. Det var en gammel skavbord. Eller hun var for Skagen. Ja, Ellen Norman. Ja, Ellen Norman. Så I kendte købmanden, og købmanden kendte jer? Ja, ja. Og det kunne være, at banken var glad for det. Ja. Men så kom der i gang i Skive, og der ser man, hvis man ser ham der, det var typisk ham, det var fordi, han var bange for vejer, så han løftede altid i benen. Carstensen, det er den gamle Carstensen. Og så står maleren ved siden af. Det er ham, der står der til... Og bukker sig? Nej. Ham hen bag stien? Ja. Nej. Til højre. Nå. Den står der. Han var forfra i Savn. Han fulgte, eller var som de kører med tog til fra i Savn. Jamen her er meget fint forhold til. Og der står Carstensen en gang til højre. Og der, hvis du ser op, der har der også en skibsprøve til jer. Der er jeg aldrig mere, men det er der ikke noget med ham, man kan også følge. Nej. Ja, der sker der noget der. Ja. Hvor stor var den? Det skib? Det var nok 40 tons. Var det? Det er hvad, jeg kan huske. Der kom tigtræstik ind. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle det. Men det kom der altså. Ja, men det var fordi din bror, han gerne ville, han havde en helt klar mening om, hvordan han skulle sidde. Ja, han havde jo sådan set meningen. Og det er sådan set alle folken der op. Det er nok, fordi masten og alt det der blev sat op. Åh, ja. Hvor lang tid tog det at bygge sådan et skib? Det tog sgu langt over et år, fordi at det... At den skulle flyttes på der, hvor det... Og det er så lige til Stabeløen. Der var jeg så ud at sejle, så det er mor. Min mor og så fik jeg det stort der. Ja, og hvordan foregik sådan en stabelafløb? Ja, den foregik... Jeg kan da ikke vide, for jeg var der ikke. Men jeg har ladt mig fortælle, at min mor sagde, at når man skulle aflevere stabeløb og sådan et skib, så skulle man bruge en champagneflaske. Så Niels Lein, han måtte op og købe en flaske, og hvor hun kunne så champagne stykker på stævnen. Ja. Og det havde de vist brugt siden, mig bekendt. Ja. Og det kom en dag i avisen? Ja. Jeg synes på mange måder, så det var for mig rigeligt med at få lånt til Skive. Man havde, tror jeg, man fik 80% af stykket tid til de skive, den stregbygge før. Det var så under, det var 20 tons. Men her kom det med efter, man kun skulle have 50. Og så må det jo, så kom han efter, der står også 180 hest. Vi havde bestilt med 150, men så synes Fikke, det var bedre med 180, og det var det også. Det er jo mange ting, der er sådan. Det var sådan set Fikke, der bestemte sådan, hvad ting, der skulle ombord, og elektriker og sådan noget. Men hvad så med den der 150 hestes motor, hvordan fik I så det ordnet? Ja, det var den vej af Gamme Hansen.
Det var sådan en gammel diesel, og der, så var jeg hen og se til min bror. Jeg var der 180 hest. Det kan jeg også forsøge. Nå ja, så spurgte jeg ham, det går nok efter, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg har så stor respekt for ham, for han var gammel frihedskæmper. Det er jo, jeg har jo lidt af, for tyskernes tid med i bagagen. Men jeg tror, han var 60 år på det, og så siger jeg til ham, hvad så med pengene, Hansen? Ah, vi skruer bare en større veksel. Det var hans kommentar, så var det været uværende. Ja. Og skiberne havde gået nok fisk til. Det var altid noget. Og så blev skibet altså bygget færdigt. Og dengang, der havde vi så kasser, der begyndte vi med, så at sige, med flydetravlen. Hvad betød det, at det var flydetravl? Ja, det er så to skive, der slæver sammen om en travl. Ja, men du siger så, at I havde kasser med. Var det fordi, det blev... Ja, det var sild i kasser. Altså, man putte silden i kasseren. Så de var klar? Ja, og op i halen med dem. Og man fisk også skarpsild på daværende tidspunkt. Og sorterer dem. Skarpsild, hvad er det? Små sild? Det er små sild. Hvad skulle de bruges til? Dåse. Til konserves? Ja. Skarpsild. Jeg tror jeg ikke, man kan få dem i dag. Men ja. Det er jo et flot billede, det der. Ja, ja, det er meget fint. Ja, så fik vi bygget et skib. Ja, ja. Og nu kommer så historien om en tunrejse i 59. Ja. Og så er det, at... Der kommer jeg ombord i Lisotte. Ja. Og så fik han sejle med... Med Rus Henriette. Ja. Og der... kan man så se, at de to dagbøger har. Jeg har så fækkes dagbøger med egen. Ja. Der har vi fækkes bog. Ja, kommer min. Det er jo... nu skal vi til at tale om Dekker, fordi Dekker formen og tal, men så ser det ud i kortet. Dækker det til at finde positionen? Ja, det er til at finde positionen. Man havde, der før dækket, havde man jo Stavanger og Busmil. Ja. Men så kom dækken, og den, da jeg kom ombord i Lisotte, der får jeg selvfølgelig dækken. Og så er det lidt vanskeligt, hvordan man skal være med og finde ud af det. For det fandt jeg ud af på den måde, at når vi sat fast, eller begyndte at slæbe, så skrev jeg dækkerpositionen. Ja. Og dækkerpositionen, det er jo ikke den... Det er godt nok... Men den skal man sætte ud i kort for til at passe, hvor man er hen. Så sådan, når vi så slæbte i min tid, så skrev jeg dækkerpositionen op, og dække på sjøen. Så det vil sige, så fik jeg en streg, jeg kunne sætte på kortet. Og det var, havde jeg sådan set ingen døje med. Fordi, men jeg kunne ikke sætte det ud i kortet. Sådan. Det var, for mig var det for bøvle. Ja. Fordi at det drejer sig om at slæbe. Men det, så kunne man lave en dækkestreg. En streg i kortet. Ja, og, hvor man havde slæbt. Ja, men det var jo ikke en, jeg brugte som så. Men der, jeg fandt ud af, at der var andre, der brugte den. Fordi en slæbstreg kaldte den. Ja. For jeg var ligeglad med slæbstregen i princippet. Men der vidste man, at man kunne slæbe. Det var sådan, det var ikke ens pynt, der var fisk der, men man kunne slæbe der. Uden at det satte sig fast? Fast eller gik i stykker. Ja.
Og det kunne man jo altid sætte ud bagefter. Ja. Det er det, der står i logbogen. Men udover så er der nogle kommentarer om, hvad der sker. Og der har vi så de to skibe. Ja, og der kan man sige, at der har vi Lisotte, der vi kommer hjem, det er Jesus. Ja. Og det sjove var, at jeg satte i det nordlige blad, og hvis man ser, det har man bladene derhen, det er det sydlige og det nordlige blad, det har man, men det kan streger i, og her det busmiddel, og så Stavanger satte i også. Ja. Men jeg synes, at det var det mærkelige ved, at kortet, det var før, der var noget her Dækker og hvad her det? Stavanger. Busmiddel og Stavanger. Det kortet har været før den tid, og det er utroligt, at man har kunne sætte djævelhulleren ud i det, med den måde, man havde positioner på den gang. Ja. Det var noget interessant. Og jeg tror ikke, jeg har været, der var jo første gang skib, og jeg tror ikke, at jeg har været der før, men det var jo noget mærkeligt, at man kunne have 50 fagn vand, og så kunne man få over 100 fagn vand. Sådan store huller var der, ja, i djævelhul. Ja, og det var et godt sted at fiske. Ja, det kunne jeg sagtens nu, fordi man kunne skifte vandstander, og så er det ganske fisken, de kravle måske i en anden vandstander, og så kunne man finde ud af det. Ja. Her har vi de to logbøger, vi kan følge, og det er op ved Devil's Hole og ved Edinburgh. Ja. Og så er det her, at Fikke, han skriver, at han har fået is og proviant ombord. Ja, men jeg synes, vi skal lige tage, da Fikke og mig begynder at lugte, at der var tunfisk i. I Anmars, der er jeg i det nordlige blad, og Fikke er i det sydlige blad. Ja. Og det viser allerede, hvor vi skilles lidt af, efter vi. Og der talte vi sammen og blev enige om, at han sejler til Esbjerg, og jeg sejler til Hirsens og lander. Og så skulle vi tage is og proviant, og så sejle vestover, hvor, ja, tunfisken var, eller hvor vi skulle finde dem hen. Ja. Og her rejser han ud af Esbjerg. Ja, det. Jeg ved ikke, hvad folk kan indtale her mere på derunder tidspunkt, men der er i hvert fald en anden, der blev sat i spjælde, eller nej, han blev væk, det var sådan, ja, det var. Ja, han mødte ikke op. Han mødte ikke op, og så var han inde og havde fat i politiet, det de ville ikke have noget med det at gøre. Og så sejlede han ud af dybe. Det gør han så den 22. Ja, uden Mogens. Uden Mogens, og så kun afsted tre mand. Ja. Og så har, og, han, der har han en position på Gejhede. Ja, altså Fikke havde jo nok en sådan TH Gejhede. Det var jo en ordentlig fyr fra Skagen. Det var sådan en rigtig skavbo, der var. Og dem havde han lidt omgang med. Og så snakker han selvfølgelig med ham om, hvor der var tunfisk inde. Ja. Og der får han så en position der. Ja. Og der sejler Fikke efter. Og det er en tal mærkeligt, hvorfor der var snorfisk. Men det var der altså. Og så steg han op mod hullet. Ja, der mistede han hele travlet. Fikke, jeg tvivler på, at han har mistet hele travlet. Det kan godt være, at sige, at han har skrevet det. Men man kan jo skrive mange forskellige ting. Men fordi Fikke, han splittede ikke sådan travlen. Ja, det var ikke det største. Det var sådan lidt. Og det kan være, det er derfor, han har skrevet det, fordi det virkelig er gået galt.
Det tror jeg sgu ikke på. Nå. Det er ligegyldigt, fordi... Men han sejler i hvert fald til Hartlepool og får is og ekstra proviant. Det er jo ikke, hvorfor det gjorde han i hvert fald. Ja. Og du ankommer til Hirtshals sent. Ja. Yeah. Og lander med det samme. Ja, yeah, ja. Yeah. Og det er jo indtil... Og her kan vi igen se, hvor Esbjerg er, og Danmark, og Hirtshals, yeah, op for oven. Ja. Yeah. Så det er vestpå. Ja. Yeah. Og det er jo sådan der... Jeg tror, det, der går noget op for mig på daværende tidspunkt. Det har jeg måske ikke set i kortet. For der kan man jo se, der er 130 fagnader i hullet der. Og 45 ovenu, ja, det er noget mærkeligt noget. Højst mærkværdigt. Ja. Nogle dybe sprækker. Ja. Og hvad kunne man så sejle rundt derom? Hvor var nå, det bedst? Man skulle kunne slæbe på siderne. Ja. Det var ikke... Du skulle ikke sejle ret langt, så var det over hullet. Ja. Mærkeligt. Ja. Det er jo ikke, det er jo sådan lige... Nu har han hentet noget is og noget proviant i Hartlepool. Ja. Og så dagen efter... Så kan det være en anker, ja. Ja, han har rigtig været i gang, når du ikke har været med. Nej, det tror jeg ikke. Så står der, at han fik et løft. Ja, Sarita, det er det, man siger, han tager ind der. Et løft af fisk, som kan bruges til at... Ja, til avn. Ja, til avn, ja. Det fodrer med... Og over på den anden side, der kan man se, at du indtager is og proviant og vand og petroleum, ja, og tønder. Ja. Og så bare afsted, ja, vestpå. Ja. Men her, der kunne vi også se, at han har alligevel fanget tre tun fække. Ja. Og her kan vi mere tydeligt se det med at få et, ja, træk. Ja. Og han stimer op mod hullet. Og du går bare vest? Ja. Og så fanger han ikke rigtig noget, men du begynder at fange to. Ja, fantastisk. Ja. Og så fanger han også otte. Ja, så skal vi ikke uddybe det. Uddybe hans, fordi at... Og så driver du og smider anker ned og fanger seks. Ja. Og så fanger han fem. Ja, ja. Og du driver vesten om hullet. Jeg tror, jeg koncentrerer mig det med det hul der. Det har nok været lidt for viderekommende, eller lidt. Ja, det skulle prøves. Ja, ja. Det var da meget fint. Og han fanger seks. Ja. Og hvad, snakker I sammen undervejs der? Ja, ja, det gjorde vi helt. Jeg tror ikke, jeg snakker med andre om fække. Ja. Jeg tror ikke, jeg havde noget forbindelse til andre. Jeg havde noget forbindelse til dem, der var oppe i Nordhav. For jeg tror, det var Ole Jebsen, der kom ned. Og jeg, det værste er, det er sådan, jeg tror, jeg havde mit kamera med. Jeg havde, ja. Det er jeg næsten sikker på. Men der blev ikke til nogen billeder? Nej. Men der er jo også en ny skibber med... Ja, der var nok at se til. Ja, ja. Det var også i jernskiv. Ja, hvad var forskellen på et jernskib og et træskib? Det er ikke nemt at uddybe sådan. Nej. Det er bare fandt jeg ud af, at det var noget farligt skidt her med at gøre. Hvorfor? Det kan ikke sådan lige uddybe helt, men... De kunne ikke bære det, de havde. Det vandet vælte ind over dem. Ja. Den forliste også ret hurtigt, efter jeg kom fra ham. Ja. Så det var noget andet end et træskib, som havde noget opdrift i sig også? Ja, ja. Det var noget helt, helt andet. Nå, men nu har Fække fanget 10, mens vi har snakket her. Ja, ja. Og du har fanget 7. Ja. Og han er også på siden af hullet. Så det er, ja, deroppe. Ja, det er jo omkring hullet, vi er. Ja. Det har jeg diskuteret meget med Fikke om på undervejs.
at han jo ædede mig derude oppe i det djævelhul, vi fanger de tunfisk. Ja, så fanger han 7, og du fanger 2. Ja, ja, det er jo pinligt. Så laver han en masse kasser. Hvad er det? Er det sild? Det har det nok været. Ja. Ja, så har han simpelthen fanget 35. Ja. I et hug. Jeg kender ikke ret mange, der har fanget 35 tunfisk på en dag. Jeg kender dem faktisk en. Hvad, du har da fanget 24? det er ikke dårligt til det. Jeg ved godt, det er 11. At fange 11 mere. Men, men så får du 14 løft. Så er, er det alt sammen i kasser? Nej, det er løs. Det er løs. Men altså, man regner, det er kasser altid her på daværende tidspunkt. Ja. Jeg tror, jeg fik... kan man ikke på den ene mor... For jeg tror, vi har lavet i hvert fald lige så mange penge som ham. Måske over. Men det har jeg brugt for... Kan man ikke det ene, så kan man måske det andet. Ja. Kan man ikke fange tunfisk, så kan man sgu da fange noget skidtfisk. Ja. Og, det og så det her, vi har jo 2 laster. Det var fordelen ved jernskiven, de har 2 laster. Ja. Og der, jeg kan huske, da vi kom hjem, det var værre rod. Hvorfor? Ja, der var ingenting, for jeg havde åbent ned til tunfisken, der lå der is og sager, men der synes jeg, at det var lidt iltmangel. Men da vi åbnede til industrifiske, der så det ikke særlig godt ud. Nå, hvordan? Er der ikke været is nok? Nej, men der sild og sådan noget, det er jo nemt til at skride, og så skulle det jo være sat brædder op, så det ikke kunne køre fra den ene side til den anden. Nå, så det blev... Og det har jeg ikke selv gjort. Så det var lidt noget rod, da vi kom hjem. Men vi får lige 24 øre, tror jeg nok, for dem. Ja. Han har 88.000 og 41.000 kroner. Ja, ja. Men det tror jeg også, vi har... Men du havde 53.000 og 53.000 skidtfisk. Ja, ja. Ja. Men hvis du ser noget i det, så kan man se, at han får større betaling i Esbjerg i skidtfisk, som vi fik i Hirses. Der var en fiskemiddelsfabrik i Hirses på daværende tidspunkt, og der blev det kørt til Skagen. Ja. Men det er vel også der, I afleverer dem? Ja, det. Afleverer I ikke skidtfiskene i Skagen? Jo, det blev kørt derop. Nå, okay. Ja. Men så står der der, at så skal skibet på land. Ja, det kommer i Skagen, for der var, man kunne ikke komme til på land i Hirs på daværende tidspunkt med jernskiv. Nå. I hvert fald ikke af den størrelse. Aha. Og så er I rejst hjem? Ja. Men inden I rejser hjem, så skal I på Hirtshals Kro? Ja, selvfølgelig. Altså, vi 4 eller 5 der, vi havde jo ikke, vi skulle have spist et eller andet sted hen. Det er rigtigt. Så skulle vi have spist en bror eller på Sømmens hjem. Jeg var ikke så meget for Sømmens hjem. Så er det godt, der var Hirtshals Kro. Ja, ja. Og hvis man ser der, det er jo sådan set, det er, der hvor de hælder sand i dag. Det første sand, det lå sig jo der, hvor bassinet er. Ja. Så nu ligger det længere ude. Ja. Men det der, de kørte fra bassinet der, det kørte de jo op på det, de kaldes lære i dag. Det er der, hvor campingpladsen er. Og det, de gravede ud til den nye havn. Ja, det kørte forbi vores hjem, ja. Og der hvor vi boede. Ja.
Nu kører sandet, nu kører sandet bare en mosselvej ja. Forbi os her. Så det var i den gamle havn, I afleverede, kom i land. Nej, det var der, I kom hjem og afleverede fisken, ikke? I Hirtshals. Ja, det var her. Ja. På den anden side af... Ja. Og så er den tur slut. Ja. Og du overtog Rosa Henriette. Ja. Og fiskede fra Hirtshals. Ja. Og så blev du gift. Ja. Og fik jeg hentet et nyt træskib i Hobro. Ja. Og fiskede fra Skagen. Ja. Så klarede jeg hver for sig. Ja, ja, det kunne vi jo sagtens. Jamen, det var godt. Er du sikker på, det er godt nok? Ja, vi er i hvert fald kommet til enden nu. Slut.